Jeg elsker chokolade, og jeg kan spise masser af chokolade hver dag. Det er faktisk også julekalender. Det er sådan, de ser ud. Det er sådan en mørk udgave. Vi har stjålet en, kan du se. Men det er simpelthen med klokker og stjerner og snefluer. Hvis jeg spiser så meget, som jeg gerne vil, så bliver jeg så bare alt for tyk. Men det er lidt svært. Det bedste ved at være chokolademester, det er, når man står op i den slutning af processen, hvor varerne bliver pakket i kasser, og så at de har den der flotte finish og det der blanke chokolade, som jo er det optimale. Det er vores store dresseringsmaskine. Der kan vi dosere flødechokolade. Det er som mandler, der kører. Og når vi har fået et passende lag flødechokolade, så hælder vi lakridschokolade på bagefter. Og når vi så har kørt dem, og de har fået den størrelse, de skal, så kommer vi dem over i vores gamle kobber-dresseringsmaskine, og så polerer vi dem blanke. Og der kan du se, at her det er lakridsmandlerne, før de bliver lavet blanke. Og det her det er så, når de er kørt blanke. Og en kæmpe forskel. Det er det, der kan gøre en allermest glad. At man siger, hold kæft, hvor er de flotte, ikke? Altså, det er virkelig et godt stykke arbejde, vi har lavet. Det vi hele tiden gør, det er, at vi søger hele tiden at lave andre ting. Så går vi hen, hvor vi laver Irish coffee. I går har vi lavet en trøffelmat, som vi sprøjter i brødene, og så bliver de så overtrukket bagefter, og så dekoreret. Det er sådan noget, der er sjovt på de tider, hvor man sådan kan afse lidt tid til at gå og eksperimentere. Og det sidste, der så sker med dem, det er, at de bliver dekoreret med nogle mørke streger. Da jeg startede for 20 år siden, der lavede vi jo uanede mængder af de der forskellige brød og tærter. Det vi egentlig oplever nu, det er jo flødeboller, vi sælger allerflest af nu. Og sådan har det været de sidste 5-8 år. Altså der er det virkelig øget vores salg af flødeboller. Så det er nok det, vi egentlig er mest kendt for.